får vi lært os, nær en halv halv går igennem, og nær en halv halv forstør det nogle ting. Så modstandet i handen, det kommer ifra bokbenet. Så om hesten bøjer i knæ og has, så kan man ikke få et modstand i handen. Det går ikke. For hesten slipper bare igennem handen. Og det betyder, at en halt til en levade ikke har mere vægt i handen end så der. Det er bare mere reaktion. Og derfor er det vigtigt, at vi bøjer med det der med at lysgøre og kende efter, aha, der er lige til stilhed her, og der er lige til stilhed der, og gå ind og se, om vi kan tage bort stilheden, først ved at lysgøre, og dernæst gå ind og se, om halvhalten kommer igen, og se, hvad halvhalten tog slut, om halvhalten tog slut i bogen, om halvhalten tog slut i lændryggen, om det var i knæene, hvor langt det gik at få halvhalten igennem. Så vi tager bort de spændinger, som vi kan kende,